Velkommen til denne her vlog. I dag er det søndag den 4. marts 2018, og jeg skal lave en vlog, og vi skal ned i Hjørring. Vi skal til Hjørring Elgigant i dag, men inden vi skal det, så skal jeg lige en tur i bad, og så har jeg lige sat mig her på computeren, og så Fyr Rasmus Brødren og startet den der serie igen, og bad kan jeg blive. Og der har han lige lagt et afsnit ud for en time siden, som jeg skal se nu. Det er faktisk fire gange, jeg skal tage at se det, tror jeg. Ellers så er det tredje, det ved ikke. Og serien, den hedder jo Hvad kan jeg blive? Spørgsmålet, eller så står der handicaphjælper. Den serie, den synes jeg, eller lige det her afsnit, han har lagt ud i dag, det synes jeg faktisk er blevet rigtig godt. Ja, det er bare blevet helt vildt godt. Jeg skal nok linke det ned i beskrivelsen og herop til sidst i vloggen. Men det var egentlig bare det, så nu vil jeg se den. Så ja, vi ses efter jeg har været i bad, tænker jeg. Så har jeg fået set den der video med Rasmus Brøho. Den var rigtig god, og jeg har lige været en tur i bad og sådan noget. Og så her. Nu når min mor har været en tur i bad og sådan noget, så tror jeg, at vi skal til at ud af bilen og så køre til Hjørring. Og jeg har ikke engang fået fortalt jer, hvad vi skal i Hjørring Elgigant endnu. Men det vi skal, det er, at vi skal have mormor med, fordi hun godt kunne tænke sig at have et nyt fjernsyn. Så det skal vi kigge efter i dag. Så det bliver rigtig spændende. Så ja. Så jeg tænker bare, at vi ses ud i bilen. Så er jeg kommet ud i bilen, og vi skal til Hjørring Aalborg for at kigge efter et fjernsyn til mormor, så ja, det er lige en halv time ud til Hjørring, så ja, jeg tænker bare, vi ses, når vi er kommet hen til Hjørring Elgigant. Kommet til Hjørring Elgigant. Dejligt. Det var dejligt. Den iPhone. Så har vi været en tur i Elgiganten, og mig og mormor, vi har brugt en masse penge, fordi mormor, hun har købt et fjernsyn, et 43 tommer TV, som det hedder TCL fjernsyn. Og jeg har fået købt der var den. Og jeg har fået købt sådan en snowball-mikrofon. Eller ja, snowball-mikrofon. Igen, jeg har jo haft sådan en før, men den kunne jeg bare ikke bruge, fordi den ikke virkede til Windows 10, fik jeg at vide. Men det siger ham der, hvad var den hed? Andreas. Andreas E. Han siger, at den virkede til Windows 10, så det kan godt være, at det bare var noget ind i indstillinger, som jeg havde. Sådan, jeg skulle have slået til, så men ja, jeg har fået købt en mikrofon, og mormor hun har fået købt et nyt fjernsyn, så det glæder jeg mig til. Det skal vi nok hjem og sætte til her, når vi er kommet til Frederikshavn. Så vi ses bare, når vi er kommet til Frederikshavn. Fra Hjørring Elgigant, og mormor hun fik jo købt sig et fjernsyn, som I kunne se, og jeg fik købt en mikrofon, og her jeg så lige og skal til at filme en unboxing, så den her unboxing, den kommer op før den her blog, den kommer op, så hvis I vil være søde, så hop lige ind og tjek unboxingen ud, så vi ses efter jeg har filmet. Så har jeg fået optaget den unboxingsvideo, og mikrofonen den står lige her. I kan se den lyser rød. Så videoen den ligger på det videokamera her, og jeg skal faktisk lige tage og redigere videoen her. Så ja, men jeg tror altså ikke rigtigt. Nu har jeg prøvet mikrofonen og sådan noget, og den, jeg kan ikke høre noget forskel, men jeg tror, jeg vil lige se om. Der er jeg har kigget på i indstillinger og sådan, men det kan være, at der står noget i brugsanvisningen, som der kan hjælpe.
Så ja, det... Men nu skal jeg i hvert fald tage og redigere videoen. Okay, så jeg har en helt vildt god nyhed. Jeg er jo blevet færdig med at, så, at lave den der unboxing video, og mikrofonen den kunne virkelig få til at virke, men jeg har en god nyhed. Den vi har fået slået det hele til ind i indstillinger og ind i på Bandicam, så nu virker mikrofonen bare fuldstændig. Og lyden, der kommer ud af mikrofonen, den er bare helt vildt god. Så det var altså de der, og den kostede kun 449 kroner, så det var altså de penge værd, synes jeg altså. Så ja, men nu skal jeg tage redigere den der video der. Jeg har lige fået spist aftensmad, og jeg har lige været siddet her og så uploadet den der video, hvor jeg unboxer den her lækre mikrofon her. Så den er på vej op på YouTube nu. Så jeg tror faktisk egentlig, jeg vil tage at slutte den her vlog her, så hvis I godt kunne lide den her og se med i den her vlog her, så må du gerne smide et like og skrive en kommentar, og så abonnere til min kanal og sådan noget. Og så ses vi bare vi ses måske på tirsdag igen, fordi, eller på onsdag, fordi jeg tænker mig også, fordi der skal jeg også måske lave en unboxing, så ja. Men vi ses snart forhåbentlig. Hej hej.